Man kobler ikke af, man bruger bare tankerne på noget andet. Ja, det er jo kraft og teknik, der skal gå op i en højere enhed i roning. Ens måde at overføre kraften til vandet på, det er jo det, der kræver teknik. Og det er jo der, man kan være bedre end sine konkurrenter. Fordi man skal hele tiden prøve at finde nogle små forbedringer. Hvor kan jeg optimere henne? Så det er jo en meget målrettet proces, som man kan bruge i mange sammenhænge. Jamen, det fedeste ved at være ingeniør, det er at skabe noget værdi for samfundet og forbedre vores omgivelser. Og jo bedre bygninger er, jo bedre trives mennesker i dem. Beslutningen om, at jeg gerne vil være ingeniør, og i særdeleshed bygningsingeniør, det kom jo sådan set allerede fra, da jeg var helt lille knægt. Jeg har siddet og leget med Lego og var fascineret af det at bygge ting sammen og få noget ud af det. Det bedste ved at være på vandet, det er nok, at det hele det ligesom er en glidende mekanisme, der bare kører, og at mærke, hvordan båden den skærer sig gennem vandet, hvordan man så kan få den faktisk helt op at flyve. Der får man trænet sin koncentrationsevne, og den kan jeg bruge i arbejdslivet også. Jeg vil gerne være med til at præge den måde, man bygger på, hvor ingeniøren måske også er med til at kunne tegne de store streger.